I Danmark blæser det meget. Så meget, at vi teoretisk kunne dække hele Danmarks forbrug af energi med vindkraft fra havet. Det uudnyttede potentiale er mere end 200 gange større end den kapacitet af vindmøller, vi i dag har på havet. Vind er således det største uudnyttede potentiale for vedvarende energi, vi har i Danmark. Danmark har som mål på sigt at være uafhængig af fossile brændsler som kul, olie og naturgas. At basere samfundet på vedvarende energi giver en større forsyningssikkerhed, flere grønne arbejdspladser og et bedre klima. Fordi vi bliver mindre afhængige af import af energi fra fjerne egne, fordi der er arbejdspladser og eksportmuligheder i grøn teknologi, og fordi mere vedvarende energi vil mindske vores udledning af CO2 og dermed bidrage til at bremse den globale opvarmning og klimaforandringerne. Men hvordan bliver vindkraft fra de mange møller til strøm i elkontakterne rundt om i Danmark? Her er historien om strømmens vej fra havmøllerne ind til forbrugerne. Vind er en vedvarende energikilde, der findes i rigelige mængder. I dag dækker vindenergien ca. 20% af danskernes elforbrug. Dette er verdensrekorden. Ingen andre steder i verden indpasses så meget vindkraft i et lands elsystem. Vindkraften produceres af mere end 5.000 vindmøller, hvoraf langt de fleste står på land. I de næste 10 år ventes produktionen af energi fra vindmøller at blive mere end fordoblet. Det vil betyde, at op mod halvdelen af vores elforbrug i 2020 vil komme fra vindmøller. En del vindmøller vil blive sat op på land, mens antallet af vindmøller på havet vil vokse kraftigt. Om 10 år ventes en tredjedel af vindenergien at komme fra vindmøller på havet. Danmark har allerede i dag flere havmølleparker. De største er placeret ved Hornsrev ud for Esbjerg og ved Rødsand syd for Lolland. Det er Folketinget, som beslutter, hvor havmølleparkerne skal bygges. Men der er allerede undersøgt og udpeget områder, hvor der kan bygges flere end 20 nye havmølleparker i farvandet omkring Danmark. Målet er at gøre vindkraft til den primære energikilde til forbruget af el i Danmark. Ved at sprede havmølleparkerne rundt i de danske farvande får vi en mere stabil forsyning, fordi vindfronterne ikke rammer alle møllerne på samme tid. Når vinden skifter retning eller falder til ro ved vestkysten, blæser det sandsynligvis på østkysten. Samtidig tager man hensyn til sejlads, fiskeri og råstofindvinding ved at placere havmølleparkerne forskellige steder. En af verdens største havmølleparker skal bygges mellem Djursland og Anholt. Parken bliver med sine 400 megawatt dobbelt så stor som de største, vi har i Danmark. Det er en meget omfattende opgave at slutte en havmøllepark til elnettet. Ja, så er jeg. Fint. I dag skal vi se på nogle af de udfordringer, der er, når vi skal krydse Djursland med kabel, som kommer. Det involverer mange myndigheder, virksomheder og store offentlige interesser er i spil. Der er 2 muligheder. Enten skal vi igennem skoven, eller også så skal vi syd om skoven. Der går typisk 5 år med at planlægge, bygge anlæg og koble havmølleparken til det eksisterende elnet. Herefter vil havmølleparken levere vindkraft til danskerne i mindst 25 år. Inden man går i gang med at bygge havmøllerne og det anlæg, der skal føre strøm i land, skal der foretages en lang række tekniske, økonomiske og miljømæssige undersøgelser. Det omfatter blandt andet indsamling af store datamængder omkring vindforhold, havbund, bølger, landskab, planter og dyreliv. Siden følger et stort arbejde med at analysere de mange data og indpasse projektet efter forholdene. Der laves tillige undersøgelser af hav- og jordbundsforhold, bebyggelse, arkæologi og kulturhistorie. Myndighederne skal kritisk vurdere undersøgelserne, så projektet kan gennemføres forsvarligt.
Og de ting, de skal så indgå i kommuneplantillæg. Dernæst skal offentligheden involveres. Jeg vil gerne byde velkommen til borgermødet om tilslutning af Anholt Havvindmøllepark. Det sker ved offentlige høringer om projektet, så både naboer, borgere, miljøorganisationer og andre interesserede kan påvirke projektet. Og hvorfor er det så, at kabel lige præcis skal i land ved Grenaa? Der kunne der være mange andre steder langs med kysten. Det vi så nord for Djursland, det var, at der er nogle naturområder ude i havet, som gør det selvfølgelig muligt at bygge anlægget. Man kan søge om dispensation til at lægge kabel. Men det vil være meget, meget vanskeligt at komme bagefter og reparere det, hvis det gik i stykker. Det er meningen, at du bruger til bud. Jeg ved godt, det ikke er vores tid. På baggrund af undersøgelserne og kommentarerne fra offentlighedsfasen, træffer miljø- og planmyndighederne deres beslutning om at tillade projektet. Samtidig skal der, via et offentligt udbud, findes et selskab, som vil bygge og drive havmølleparken. Der skal bygges en transformatorplatform på havet til at opsamle strømmen fra alle møllerne. Ved kysten etableres en kabelstation, der forbinder sø- og landkablet. Landkablet bringer strømmen frem til det eksisterende elnet ved en højspændingsstation. Det er typisk et stort energiselskab, som bygger og driver havmølleparken, mens ansvaret for at føre strømmen i land og slutte den til elnettet ligger hos Energinet.dk, der er en selvstændig offentlig virksomhed under Klima- og Energiministeriet. Danmarks største havmøllepark kommer til at ligge i Kattegat mellem Anholt og Djursland. I 2008 besluttede Folketinget, at havmølleparken skal bygges, og i 2012 skal den første strøm produceres og føres i land ved Grenaa. Med sine 400 megawatt bliver parken en af verdens største, og den vil forsyne ca. 400.000 husstande med strøm. Det er en produktion, der svarer til ca. 3% af Danmarks samlede elforbrug. Byggeriet af havmølleparken og det anlæg, der skal føre strømmen i land, begynder først efter grundige undersøgelser af bølger, vind, havbund, natur og dyreliv. Området ved Anholt har en stor bestand af sæler og marsvin. Under byggeriet af parken forstyrres dyrene, men undersøgelser viser, at de vender tilbage og nyder godt af de større mængder føde, der kommer omkring møllernes fundamenter. Havmøllernes fundamenter skaber nemlig nye levesteder for dyr og planter. Både mængden og forskelligheden af dyrearter vokser og kan få positiv effekt på områdets fisk. Strømmen fra de mange havmøller ved Anholt samles på havet i en transformerstation. Transformeren er et elanlæg i sværvægtsklassen. Den står på en stor platform, der vejer ca. 5.000 ton. Transformatorstationen skal håndtere enorme mængder strøm. Sidst, men ikke mindst, så skal transformatoren hæve spændingen, så strømmen via et søkabel kan føres i land. Et stort søkabel fører strømmen de 26 km ind til fastlandet. Et mindre søkabel fører strømmen fra transformatorstationen frem til Kattegatøen Anholt. En strækning på 28 km. Anholt kan dermed vinke farvel til sine dieseldrevne generatorer og bliver nu en del af det overordnede danske elnet. Det store søkabel er med sine 26 cm i diameter verdens tykkeste søkabel. Ligesom transformeren er det en energimæssig hovedpulsåre. Det er en stor proces at få søkablet lagt ud og trukket ind på land. Søkablet fra havmølleparken kommer i land nord for Grenaa. På land skal der bygges en kabelstation, hvor søkablet og landkablet kobles sammen. Fra kabelstationen føres landkablet de 60 km videre frem til det overordnede elnet ved Trige nord for Aarhus. På hele strækningen skal kablet graves ned i jorden. I Trige forbindes landkablet med transformerstationen. Her transformeres spændingen op til 400.000 volt, og strømmen sendes via det overordnede elnet ud i landet. Den grønne vindenergi fra havmølleparken ved Anholt kan nu strømme ud til forbrugerne, til huse,
virksomheder og institutioner, hvor der er brug for strømmen. Danmark har masser af vind. Vind, som vi kan udnytte ved at bygge havmølleparker og føre strømmen i land til elnettet. Vindkraften kan gøre Danmark mindre afhængig af fossile brændsler. Den kan skabe flere grønne arbejdspladser og eksport af grøn teknologi. Og så vil den mindske vores udledning af CO2 og bidrage til at bremse den globale opvarmning og klimaforandringerne. Alt sammen ved at udnytte vinden på havet. Det var sjovt, hva'?